Hej Tina. Hej Malene. Hvad laver du? Jeg følger op på vores fantastiske dag i Aalborg. Og hvordan gik det så egentlig i Aalborg? Det gik rigtig godt i Aalborg. Vi har 2 kunder med, som har fået lyst til at prøve vores iLaunch-system efter nytår på nogle bestemte varegrupper på deres Facebook-sider. På den måde så kan de jo ligesom afprøve en lille smule om for det første, hvordan det fungerer for dem, og for det andet, hvor stor salg og succes der er i systemet for dem. Og derudover så fik vi nogle rigtig gode relationer med hjem. Blandt andet nogen, som jeg havde været inde og snakke med et par gange, som faktisk fandt ud af at ville anbefale os til andre. Og det er jo virkelig der, man kan mærke, at man har lavet nogle gode relationer, i og med, at folk tænker på os i andre sammenhænge, og ikke umiddelbart fordi de selv vil købe, men fordi at de kender andre, der har brug for systemet, eller kunne bruge systemet. Så det synes jeg var en rigtig god dag. Dejligt. Tak.